kommer der lige en video mere. Det var fordi, at jeg kom i sammen, da jeg havde uploadet den anden video i går, i tanke om noget andet, som jeg gerne ville snakke om. Så den får jeg også lige med hurtigt. Nu deler jeg den der montage, som ligger på min kanal her også, omkring hvordan jeg havde fået min form tilbage, kan man sige, efter jeg har fået barn. Der er en grund til, at det hedder farekrop. Det kommer altså nærmest automatisk, når man får barn, fordi du ikke får sovet, og du er simpelthen så meget i underskud i starten, når du får børn. Så det er virkelig, virkelig svært at få trænet og få spist ordentligt. Så den var jeg selvfølgelig også råd i, og jeg skulle tilbage, og jeg startede simpelthen fra scratch, fordi jeg havde hverken trænet eller noget som helst i 2 år, da jeg startede igen. Og så starter man altså fra bunden af. Så jeg kunne ikke bare gå i gang med at træne, som jeg plejede at gøre. Og det kan godt være lidt svært at sluge, når man har været i rigtig god form, og så skal starte helt forfra. Og det lærte mig rigtig meget om at sætte mål, for jeg tror egentlig altid, at jeg har været lidt dårlig til at sætte mål. Jeg har sat nogle ekstremt høje, ekstremt ambitiøse mål, og nogle gange også nogle mål, hvor jeg ikke helt selv har haft kontrol over, om jeg opnår det mål eller ej. Sådan noget med i Saxis, at vi skulle have en meget høj omsætning, eller vi skulle sælge en masse virksomheder. Og det er faktisk ikke 100% i min kontrol, om vi har en høj omsætning, om vi sælger mange virksomheder. Så sådan nogle ting kan være ret demotiverende. Plus hvis du sætter så høje, så urealistisk høje mål, at du aldrig nogensinde når dine mål, så bliver det også bare demotiverende i længden. Og det har jeg været slemt til. Og det prøvede jeg at gøre helt anderledes, da jeg startede med det her træning igen. Og det føler jeg faktisk har lært mig rigtig meget om at sætte mål på en meget mere, hvad skal man sige, bæredygtig måde. Og nu snakker jeg om det ud fra træning, men jeg bruger det også i mit arbejde nu, for jeg har bare fundet ud af, at det fungerer så meget bedre for mig. Så den første ting er ligesom det der med, at det skal være ting, du er 100% i kontrol over, de ting, du sætter mål omkring. Lad være med at sætte et mål om noget, du ikke selv er 100% i kontrol over. Du kan selvfølgelig sætte mål for andre om ting, som de er 100% i kontrol over, hvis du er medarbejder og sådan nogle ting, ikke? Men for dig selv. Men den anden ting var at sætte virkelig lave mål. Så tænk virkelig over, hvis du nu tager træning som eksempel. For mig, jeg skulle starte helt fra bunden af. Det var virkelig demotiverende for mig. Så jeg var nødt til ligesom at sætte mig ned og tænke, okay, jeg kan ikke bare gå ned og begynde at tage workouts 5 gange om ugen, sådan som jeg plejede at gøre. Så kommer jeg til skade. Ganske enkelt. Det kan jeg ikke. Så hvad kan jeg gøre, og hvad vil jeg gøre? Altså, hvad føler jeg faktisk, at jeg har motivation og energien til? Også fordi man stadig er i søvnunderskud som forældre osv. osv. Så det jeg gjorde i starten var, at jeg sagde til mig selv, at jeg skal ud og gå en tur hver anden dag. Og det er lige meget om jeg går 5 minutter, eller om jeg går en halv time, eller hvor lang tid jeg går. Jeg skal bare udenfor og gå lidt. Og så er det det. Det er det, jeg skal i starten. Fordi jeg skal bare have vanen ind med at komme ud af døren for at røre mig, kan man sige. Ikke? Så gjorde jeg det. Efter noget tid, så følte jeg sådan, okay, jeg kan godt gøre det her hver dag. Jeg har fået en rimelig god rutine med at gøre det hver anden dag. Jeg har begyndt at nyde faktisk at gå den tur. Jeg har faktisk lyst til at gå flere ture. Så begyndte jeg at gøre det hver dag. Så da jeg havde fået en god rutine med det, jeg følte sådan, okay, nu føler jeg godt, at jeg kan begynde at gøre noget mere. Så begyndte jeg at gå med stemtur ned langs Svanemøllenhavnen, fordi der var en pæn udsigt og sådan noget. Det var dejligt at komme ned til vandet. Og tænke nogle tanker og kigge ud, og der er et eller andet specielt at kigge ud over vandet. Og så tænker jeg, det kunne faktisk være, hvis jeg tog badetøj på, det var om sommeren det her, og så et håndklæde under armen, så kunne jeg bare gå ned og så tage en dukkert i vandet, og så gå hjem igen. Og så begyndte jeg at gøre det hver anden dag, og så gik jeg bare en normal tur de andre dage. For hele tiden tænker jeg bare, mit mål er, at jeg ikke skal overbelaste mig selv. Jeg skal hele tiden rykke grænsen en lille smule, men jeg skal ikke ud i at gøre det så ambitiøst, så jeg ødelægger motivationen for mig selv. Så begyndte jeg at gøre det hver anden dag. Så efter jeg havde gjort det i noget tid, så havde jeg fået en rigtig god rutine med det. Jeg følte sådan, okay, det nyder jeg faktisk virkelig meget, den her rutine med at gå de her ture og få svømmet. Så begyndte jeg at løbe derned hver anden dag og svømme. Og de andre dage, der gik jeg så bare ned og svømmede. Så der kan man sige, der øgede jeg. Nu svømmede jeg hver dag i stedet for at svømme hver anden dag, og så løb jeg derned hver anden dag i stedet for at gå derned hver dag. Så jeg løb derned og svømmede. Og så efter jeg havde gjort det noget tid, så begyndte jeg at løbe derned hver dag og svømme hver dag. Altså det vil sige 5 dage om ugen, og så i weekenden lavede jeg ingenting. Det gjorde jeg i lang tid, bare den rutine, og følte det var virkelig, virkelig dejligt.
uden at sådan tænke over, hvad skal min næste mål være, eller det skal sættes op, eller sådan. Det var bare, nu gør jeg bare det i noget tid. Og jo mere man gør noget, jo mere bliver det ligesom en vane, som er automatisk, og så bliver det nemt for dig at gøre. Og når du når til det punkt, hvor du kan mærke, nu er det her noget, jeg gør helt, nu vil jeg faktisk hellere gøre det, end jeg vil lade være med at gøre det. Nu føles det ikke som en pligt, nu føles det bare som noget, jeg gør, fordi jeg har lyst til det. Og faktisk har jeg lyst til også at gøre lidt mere. Og det er meget også det, jeg har hele tiden lagt mærke til, sådan, hvornår får jeg automatisk lyst til at gøre noget mere. Og når jeg så har den lyst, og jeg lægger mærke det, sætter ind i mig selv, så gør jeg noget mere. Så sætter jeg ligesom mit mål op. Så begyndte jeg at styrketræne. Så holdt jeg min rutine med at løbe og svømme, og så siger okay, ud over det, så begynder jeg at lægge nogle dage ind, hvor jeg styrketræner. Og jeg kan faktisk ikke huske, hvor ofte jeg gjorde det i starten, fordi det var sådan meget sporadisk. Jeg var ikke så konkret omkring det. Jeg var sådan, okay, nogle dage, der styrketræner jeg så også. Og der var jeg også meget ukonkret omkring. Jeg havde ikke noget træningsprogram, eller sådan. Det var bare sådan, jeg tager et eller andet program, der var 10 minutter, et kvarter, et eller andet. Det skal ikke være for stringent, det skal ikke være for ambitiøst, det skal ikke være for hårdt. Jeg skal bare hele tiden øge målet en lille bitte smule, men stadigvæk sådan, så jeg hele tiden føler, at jeg har mig selv med, og jeg har lyst til det. Og sådan har jeg hele tiden i små iterationer øget mit mål hele tiden en lille smule frem. Altså det har jeg faktisk gjort jo i et par år efterhånden. Ja, i omkring 2 år, tror jeg på nuværende tidspunkt. Og nu er jeg nået til et punkt, hvor jeg faktisk er der, hvor jeg var. Hvor jeg træner. Jeg har lagt et 7-dages træningsprogram, hvor der er hviledage lagt ind. Og på de hviledage, der laver jeg så yoga. Sådan noget afslappende udstrækningsyoga, hvor jeg får restitueret musklerne og strukket ud og sådan nogle ting. Og det er også en form for meditation, så jeg får ligesom slappet af de dage. Og så laver jeg meget intens og hård styrketræning de andre dage. Nogle dage løber jeg. Jeg har sådan en dag i mit træningsprogram, hvor jeg løber 5 km, og så laver jeg sådan styrke-yoga bagefter. Og de andre dage, det er sådan noget mere regulær styrketræning med vægte. Altså det er sådan noget push-pull, hvor du laver bænkpres, og du laver push-ups og chin-ups, og du laver squats og dødløft og alle sådan nogle forskellige ting, som jeg plejede at gøre før i tiden. Jeg har også haft en periode, hvor jeg løb sådan noget OCR. Nu er det ved at være koldt i vejret, så det gider jeg ikke lige nu. Så nu er jeg bare røget ned i fitnesscenteret, hvor jeg så laver de her andre ting. Jeg vil rigtig gerne tilbage at lave det der OCR igen. Det synes jeg var sindssygt. Jeg elsker at træne udenfor, når det er godt vejr. Men generelt har det, der har virket for mig, ligesom været at sige, jeg skal lave noget, som er sjovt. For eksempel det her med at tage ned og svømme. Det synes jeg faktisk var en sjov aktivitet at lave. Det var dejligt at komme ud i vandet, og det er sjovt, og jeg elsker at være i vandet. Eller gå de her ture, eller løbe på den her OCR-bane. Og så hele tiden bare mærke efter i mig selv, har jeg lyst til det her, jeg gør. Og så lade være med at være for ambitiøs, og være lidt mere kærlig mod mig selv. Og ligesom sige, okay, du har ikke lyst til det i dag, så lad være i dag, så gør det i morgen i stedet for, så kan det være, at du skal dyrke noget yoga i dag, eller et eller andet. Så det er sådan, det er en mere blid form for disciplin, jeg udøver over for mig selv, kan man sige, eller jeg holder mig selv op til i dag, end det var før i tiden. Og det har virket ekstremt godt for mig, og så det her med at... Nå, der kom min familie lige ind ad døren. Men jeg var egentlig også ved at være færdig med at snakke her. Pointen er bare, prøv at sætte nogle meget mindre mål. Og hvis du kan mærke, hvis du har sat et mål, og du kan mærke på dig selv, det kan jeg ikke overkomme det her, så er det helt okay, så sæt det lidt ned. Altså du ved, i eksemplet med mig med at gå en tur, hvis nu jeg havde følt, okay, det er for meget for mig at gå en tur hver anden dag, så i stedet for at sige til mig selv, hold kæft, du er en doven taber, kom dog i sving, du ved, så ville jeg have sagt til mig selv, okay, hvad kan du så gøre? Hvis du ikke vil gå en tur hver anden dag, kan du gå en tur 2 gange om ugen? Kan du gå en tur 1 gang om ugen? Kan du bare tage dine løbesko på og gå ned ad trappen i din opgang, ud af døren, ind igen, op i lejligheden og tage dem af? Du ved, gå tilbage ligesom indtil du rammer et punkt, hvor du kan sige, det her det kan jeg godt overkomme og gøre, ligesom med den kadence, eller hvad man skal sige, som jeg gerne vil gøre det. Og så først når du har en rutine, hvor du føler, nu kører det her, nu er det en helt indgroet rutine i mig, og nu vil jeg sagtens kunne overkomme, nu har jeg faktisk endda måske lyst til at gøre lidt mere, så sætter du dit mål om.
det er sådan, du sætter gode mål. Det er sådan, du forbliver konsistent omkring noget. Det er det at være konsistent, der gør noget. Det er det at arbejde på noget og være konsistent omkring noget dag efter dag, uge efter uge, måned efter måned, år efter år, over en lang periode. Det er ikke de her sprints, som man nogle gange kan tage, hvor du overanstrenger dig selv helt vildt i et halvt år, og så crasher du fuldstændig, og så er du nødt til at holde pause i 3 måneder. Og det har jeg gjort rigtig meget gennem min karriere. Og det føler jeg, jeg har knækket koden nu til, hvordan jeg gør det anderledes. Og det har været en mental svær øvelse for mig, fordi der er nogle underliggende følelsesmæssige grunde til, at jeg har gjort det andet, som det kan være, jeg skal snakke om det i en anden video, ellers bliver det her for langt, men helt klart et råd herfra. Sæt mindre mål. Og find et leje, hvor du ligesom føler, at det her, det kan jeg overkomme. Og først når du føler, at du har lyst til at gøre mere end det, og det der er blevet en rutine, så sætter du dit mål op. Jeg håber, det kan bruges. Ses.